Gensidig strømmelegats fokus er netop fysiske fællesskaber, og det er enormt vigtigt, fordi at vi ved, at de fysiske fællesskaber danner rammen for de dybe og de meningsfulde samtaler. Og når unge kvinder mødes på den måde, så møder de hinanden på en meget mere ægte måde, hvor de kan få lov til at være sig selv, de kan få lov til at være spontane, og der kommer mange flere nuancer på mødet, end der ville have været, hvis det var digitalt. Og det kan være enormt vigtigt i forhold til at bekæmpe mistrivslen blandt unge kvinder, fordi at man mødes på en mere ærlig måde, hvor man måske får bekræftet eller afkræftet nogle af de tanker, man går med. Man får flere perspektiver og flere nuancer på verden, end man ellers ville gøre. Og så mødes man bare med ligesindede, og det ved vi betyder rigtig meget, når man er ung. Det at kunne mødes med nogen, man har noget til fælles med. I det møde, der vil man føle sig spejlet, og man vil føle sig mødt, og det i sig selv, det er meget lindrende.